3, 2, 1, kør! Ja. Fordi vi har bomber, så når vores viden, eller vores sensor lige pludselig kommer på en viden, så den er mening. Den når aldrig en viden, og han skal op og se hans viden, så vi bakker ud. Er det så det? Jeg tror, han sidder i længden. Og det er jo heller nok, hvem der er ved, der går først ud. Ja. Ej, jeg tror, den begynder at... Det er jo bare det der tungere, ikke? Jo. Vi har korte i ærmet, bare roligt. Så kommer lige med. Skyder den bare den der skole. Skyder den bare til dagen, mand. Det er ikke ret, der skulle gå, så det var en draw. 2 minutter. 2 minutter. Okay, så klar. Okay, jeg ser en draw som en sejr. Er det 2 tryksensorer, jeg tror der er? Så er det 2 minutter, så vi har breaker den her 0-0-2. Hvor lang tid skal det stå, før de sådan fatter den? Det er ikke. Det er ikke noget, der er. Problemet er, hvis man tænker, så er det også lige meget, begynder at bare sætte lidt ned i motorkraft, så bliver man tumlet væk. Så man kan ikke. Super. Man kan ikke bakke ned nu. Det er umuligt. 100%. Nå ja, nok. Man bare har taget 10 som jeg tror. Men er det det, I bruger? I bruger ikke det der tæt tid? Ja, men det er jo fast. Det er jo meget godt. Hvis I bruger power, så kører det bare maksimum. Hvem var mest batteri? Så har du lidt Ja, jeg tror 900 mark. Det er der plads på. Nå, det er godt. Snart slut. Så det er så cancel den ene, og den bare flyver ud.